hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Pest 2-1 mod FC Nordsjælland med et mål til aller sidst. Kan du ikke lige løbe os igennem, hvordan oplevede du det de sidste minutter der? Det var på en måde nogle pressede minutter. Vi har bolden mere end dem. De er nærmest ikke på vores halvdel. Vi kommer frem til chancer, og det eneste, vi mangler, det er jo egentlig bare at få prikket ned til sidst. Og det så lykkes et minut før tid, det er selvfølgelig dejligt, fordi så har de ikke så lang tid til at jage i. Jamen, jeg synes egentlig, vi står sammen som et hold og spiller også rigtig fint. Altså, det er en kamp, hvor der bliver sparket meget. Det var ikke så meget pæn fodbold, men altså, hvis vi står sammen hele tiden, og så får vi med i den fælde, som vi gerne vil. Og får presset rigtig fint, og så scorer vi to rigtig fine kasser. Ja, du scorer det første. Ja, skal du ikke lige sætte lidt over på, hvordan du oplevede det? Jo, Solomon tager en rigtig fin tur og spiller den ind i midten, og så Bertrand Kvist han spiller den ned i dybden til mig, og så sparker den op i det forreste hjørne. Og hvor forløsende var det så at se Mathias Kvistgaard score der i det fjerde tillægsminut, tror jeg, til 2-1? Jamen, det var fuldstændig vanvittigt. Altså, vi ventede bare på, at vi fik en chance, ikke? Og så skal den jo bare puttes ind, og så var det fedt. Det var ham, der fik chancen, ikke? Han er god til at sparke dem ind, så det var rigtig fedt. Det er sådan en, hvor man angriber godt kan blive lidt nervøs. Jeg havde meget tid på bolden, men jeg har gjort det før, og jeg vidste godt, at den inderste vidste nok godt, at den her den skal nok gå i kassen. Hvad betyder det at vinde sådan en kamp som den her, hvor I kommer bagud, og så alligevel ender med at vinde, og så på den måde? Det er fantastisk, altså. Og så mod, sådan et hold som Nordsjælland, det er, altså, de ligger lige i røven af os, har kampe i hånden i forhold til os, så at vi går ud og slår dem, det er fantastisk. I er jo inde i en super god stil lige nu. Hvad er det, der fungerer for holdet? Vi har et godt sammenhold, vi kæmper for hinanden, vi tager løbende for hinanden. Og så har vi jo et fantastisk fodboldhold, vi har fantastiske spillere, vi har et ungt hold, vi har nogle U17-spillere, der starter inden fast for os, som jeg er ekstremt imponeret af, som jeg synes, man godt, hvis man kan sige, det skal have et lille øje på. Det er et hold, der hænger sammen, og det er derfor, at der ikke er særlig mange, der kan slå os i øjeblikket. Jeg synes, vi træner rigtig fint hele ugen, og vi har vundet 3 kampe i streg nu, og 2 af dem har vi vundet rigtig stort, så vi har selvtillid, det må man sige. Godt, tak for det, Marinus. Selvfølgelig.